Der er sådan lidt, der er sådan noget, der skinner tilbage i, i linsen der. Ja, okay, man kan det svært at se det ordentligt. Men der, hvis vi lige prøver igen. Hvis vi lige prøver igen, og så lige for at... De prøver at filme en rygsvømning. Hvad mangler vi egentlig? Hvad er det noget, du... Jeg skal ikke, om den er gård. Åh, der er for lige skændskab. Ej, og den svømmer så. Vi kan lige sætte den i. Skal vi sætte den i igen? Nej.